vi kan ikke stoppe med det hele. Vi skal høre en sang ad gangen. Okay. En sang, og så... Jeg vil gerne se at danse med os. Jeg må også. Jo, men... Hvad for en kan du? Okay. Ikke så højt. Nej, det er mere spændt trommerne, der bliver sunget. Det gider det du ikke. Du er lidt opladet. På den grå derovre. Sorry.